Og så filmer vi lige igen. Kit er stadigvæk ved at lægge æg. Her er projekt nummer 1. Den er næsten færdig. Og herover har vi projekt nummer 2. Jeg tror, vi laver en mere her. Er du klar? Tror du, der skal ske meget forskel på den samme sten med 2 æg? Ja, det er måske lidt. Du må godt tage lidt tæt på. Jeg behøver ikke at være med i det. Det er ligesom æggene, der skal være i fokus her. Jeg synes lige så meget, det er forskeren. Ups. Ja, okay. Ja. Man skal vælge sin sten med omhu. Vi skal finde nogle mørke sten. Okay, i virkeligheden tror du ikke, det kan være, det virker i sandet. Sandet. Ret varmt. Bare svært at stå på. Ja. Den bliver god. Vi kan lige lægge nogle flere, så vender vi tilbage til solgryde, den bliver måske lidt svær at filme. Men vi skal helt herind, der er den her busk. Se, det er ligesom lidt en stegepande. Så lidt. Ikke ret meget, men lidt, ja. Så har mor lavet mad.